Klokken er 9, og der er allerede gang. En har fået en idé og råber den høj igen og igen. Nå, men hvad nu hvis vi, for kaffen er klar, og pludselig er der 3 projekter i gang, og ingen ved helt hvorfor de startede. For familien Ziegler ikke som de andre. De er gakkede, geniale og lidt for kreative for sig. Idéer flyver rundt som glemmer i hår. Man finder dem i sokkerne helt frem til påske næste år. Der er en, der bestemmer. Der er en, der bestemmer. Man skifter mening hvert minut. En, der bygger noget stort, som aldrig helt bliver ondt. En, der siger rolig nu, men mener det ikke. Og en, der bare griner, mens det hele går skævt og klik. Ja, familien Ziegler, det er kaos på tid. Men kærlig kaos fyldt med latter og vanvid. Der er julelys, der blinker forkert, og planer, der ændres hurtigere, end de bliver forklaret færdigt. Og lært, hvor gaven, den var her før. Det var fløjte min ting, det var der for sjov. Du ved jo, vi gør juletræs der skævt med vilje måske. Og nogen fastslår pludselig, skal vi ikke lige lave noget helt nyt i dag. Maden er god, men serveret lidt sent. For der kom lige en idé, der skulle testes imens snakken går højt, griner endnu højere. Og ingen kan huske, hvordan vi kom til det satbord, men det gør jo ingenting. For familien Ziegler skør på den bedste façon, fyldt med fantasi, vilje og juleambition. Ikke perfekt, men perfekt som de er. For julen bliver ægte, når Ziegler kaosset er her. Så skål for idéerne, for hovedet og grin. For julen hos Ziegler, den er helt sin egen disciplin. Og et er helt sikkert år efter år. Ingen jul går stille forbi, når Ziegler holder jul som kun Ziegler